Når det kommer til kortfilm, så har den sit helt eget format og sin helt egen disciplin. Det er jo en platform, hvor det jo, der er en masse, som er i gang med at finde ud af, hvem de er som instruktør og sådan noget. Og derfor har man muligheden for at se nogle kommende store instruktører og nogle kommende store skuespillere. Og jeg personligt startede også selv sådan med at lave en håndfuld kortfilm. Og for mig var det sådan en fantastisk øvelse. Altså, når man oplever har en rigtig god filmoplevelse, i det hele taget en hvilken som helst oplevelse, så hvis den sætter sig i kroppen, det synes jeg det er ultimativt for mig. Jeg har altid forsøgt ikke at tænke for meget. Jeg vil gerne opleve fysisk, og det er også derfor, at jeg tror, at dem, der har de bedste kunstneriske oplevelser, det er dem, som der ikke prøver at forstå noget, men ligesom prøver at opleve det. Det er ikke dermed sagt, at man ikke skal bruge hovedet, når man laver et kunstværk. Det er en kombination af de to ting, af idé og også noget krop på en eller anden måde, noget følelser og sådan noget. Men som oplever, så tror jeg, det er bedst ikke at tænke for meget. Hello. Hello. Hello.